Coverolien, som vi står ved her, bruger vi til at håndtere ståldæksler med. Den består af to dele. Den består af en magnet, som vi trækker op til 450 kg. Magneten den kobler vi til på håndtaget her, hvor vi simpelthen flytter nogle polplader ind i den. Der er ingen strøm eller elektricitet på den, så den vil altid kunne være aktiv. Til at håndtere det med, bruger vi vores aludolje, vejer 8 kg, hurtigt og enkelt at folde ud. Sådan der. Når vi skal løsne magneten, kører vi ind i brækpunktet her, så bruger vi vores kropsvægt til det hårde arbejde. Løsner dækslen her, så vender den ud på spidsen, løfter den op og kører den væk. Fuldstændig det samme, når vi skal lægge den på plads igen. Ind på plads, og så er den der. Hvis dækslet binder hårdt, kan det være aktuelt at skulle motionere det lidt. Det gør vi med shocklæshammeren. Det er en gummihammer med stålkugler i, så vi har ikke noget rekylslag i den. Derimod så får vi rekylslag med ned i slaget, og det vil sige, at vi har en meget højere effekt, når vi slår. Den larmer ikke nær så meget, en almindelig mukkert den gør, og så er det et gnisfrit værktøj. På shocklæshammeren har vi monteret en lille spade, som er rigtig effektiv, når vi lige skal gøre karmen ren rundt her, inden vi lægger dækslet på plads. Sådan der. Så er vi klar til at gå videre til den næste opgave. Hvis dækslet sidder meget hårdt, eller eventuelt sidder med en kraftig lås, kan vi godt risikere at trække magneten af på centrum af dækslet. Hvis vi gør det, kører vi lige 10 cm baglæns, placerer magneten på kanten af dækslet, så får vi hjul uden for dækslet at holde, så vi ikke modarbejder os selv. Nu kan vi trække låsen her, lægge den igen og tage dækslet væk. Når vi håndterer ståldæksler med coverolien, er vi ikke afhængige af at skal i huller eller bruge ringe på dækslerne, i og med at det er magnetismen, vi arbejder med. Det gør også, at vi med specialdæksler, som f.eks. det vi sidder ved her, som der overhovedet ikke er nogen huller eller noget i, og som ligger i flisebelægning, kan håndtere det hurtigt og enkelt, uden at skal ødelægge flisebelægning. Trekantdæksler kan vi godt løfte i magneten, men i og med at vi ikke har så meget kontakt med metallet hernede, så har vi ikke lige så mange kilo at rykke med, som vi har på et almindeligt runddæksel. Derfor kan vi indimellem have behov for at bruge vores dækselhage. Så gør vi det, sætter den i hullet ved siden af magneten, og så kører vi lige over og tager ved den her. Så bruger vi den til at løfte dækslet med, men vi løfter stadigvæk dækslet i magneten. På den måde der sikrer vi os, at vi ikke skal ned og hente det ned i brønden bagefter.